Velkommen til. Vi ser på sparkling cover, og for at vise effekten rigtigt har vi lavet den her lille video, og jeg viser lige de forskellige covers. Det fås, som det kan ses, i 6 farver. Og her er de altså i direkte belysning, og hvis vi slukker lyset, vil det se sådan ud. Så en fed effekt. Prøver lige også at vise coveret på, når nu vi er i gang i en video. Og det er altså sådan, som det ser ud på. Og der er selvfølgelig adgang til både opladning, højttaler og mikrofon, mini jack og slukknap. Så et fedt lille cover.